Mit navn er Lille Johnson. Hej hej. Hej, jeg hedder sgu Isak, altså bang. Kajkæld her. Og de skal dyste for deres liv. Let the odds never be unstoppable. Film med midten. Jeg skal tisse. Kæft. It's a true. Og en af dem er død. Han kan ikke leve op igen. Det er kun Isak og Little Johnson, der er tilbage. Ja, og nu er Little Johnson helt ude at køre. Han er næsten død. Little Johnson, han burde være... Ja, Little Johnson dør af sig selv. Little Johnson ligger så ned igen. Og Isak vandt. Og så kommer zombie. Og så ender det med, at de alle sammen dør og ligger så ned og dør. Nu dør